3, 2, 1, nu. Fidget spinner, det er simpelthen det hotte lige i øjeblikket. Og der er også en rigtig stor mængde videoer nu på YouTube. Også danske, omkring hvordan man kan lave alle mulige smarte tricks med sin fidget spinner. Men hvad mig og Thea fandt ud af, det er, vi synes ikke rigtig, vi kunne finde nogle danske videoer omkring, hvordan man tuner sin fidget spinner. Fordi, ærligt sagt, mange af de fidget spinner, man køber i rundt omkring forskellige butikker, de er ikke super gode. De er i hvert fald af meget svingende kvalitet. Selve plastikdimsen er egentlig okay, men det kugleleje, som trods alt er den vigtigste del i en fidget spinner, det kan være meget forskelligt, hvor skidt eller gode de er. Så derfor så har vi lavet den her video, hvor at vi viser, hvordan at man tuner sin fidget spinner, så selv en fidget spinner, som er relativt dårlig fra starten af, kan komme til at køre ret godt. Fælles for alle sådan nogle her fidget spinner, det er, at der sidder kugleleje i dem. Og ærligt sagt, så er de her kugleleje ikke af den bedste kvalitet. Prøv lige at høre en gang her. Det der er lyden af kugleleje, som absolut ikke har det super godt. Og se lyset af, at de her fidget spinner lige er taget ud af kassen simpelthen. De er helt nykøbte. Så er det ret vildt, at de siger sådan. Men det siger altså også lidt om kvaliteten af fidget spinnerens kugleleje. Teknisk set er der egentlig ikke noget galt ved de her kugleleje, andet end kvaliteten af dem er rimelig ringe. Men der er ikke rigtig noget smørelse i. Den her lyd er simpelthen lyden af knastør kugleleje. Så man skal egentlig bare smøre kugleleje, så kører den her fidget spinner meget bedre. Og på YouTube ligger der mange udlandske videoer, hvor at de foreslår, at man for eksempel bruger sådan noget som VD40, eller man bruger sprit eller isopropyl alkohol, eller endda spyt til at få dem til at køre bedre. Og alle de der ting kan sagtens få dem til at køre bedre lige nu og her, men det er ikke en løsning, der holder på den lange bane. Men vi kan jo vise jer, hvordan man gør. Det man kan gøre med sådan en her, det er, at man kan smøre kugleleje. Og der skal man altså ikke bruge spyt eller sådan noget der. Det eneste, som fungerer rigtig godt, også på den lange bane, det er sådan noget som kugleleje-olie. Og nu ved jeg ikke, hvor mange der i dag, der har en mor, som bruger en symaskine. Men mange symaskiner bruger man det, der hedder symaskine-olie til. Og det er super godt til sådan noget som kugleleje. Det kan også bruges til, hvis man kører på løbehjul, scooter, hvad vi nu skal kalde det, skateboard, longboard, rulleskøjter og sådan noget. Der fungerer sådan noget symaskineolie rigtig godt til kugleleje, fordi det kugleleje, som sidder i den her fidget spinner, det er fuldstændig magen til den slags, som også sidder i scooter og alt muligt andet. For nu at få noget liv i den her fidget spinner, så den altså kører, som jeg ville mene, den skulle gøre, se lys af, at den lige kom ud af kassen, så vil vi give den her noget kugleleje-olie, og af den type, som vi bruger, når vi kører på skateboards. Og det er altså noget, der virkelig rykker. Og den her type kugleleje-olie er bedre end symaskineolie. Jeg vil stadig sige, at symaskineolie er helt klart også meget bedre end spyt og VD40, og hvad folk ellers foreslår. Men hvis man kan få fat i sådan noget kugleleje-olie, så er det altså rigtig godt. Det olie, som vi har tænkt os at bruge, det er sådan noget kugleleje-olie, som er beregnet til skateboards, scooter, løbehjul, rulleskøjter, alt sådan noget med kugleleje i. Og det er en blanding fra Bones, som vi i hvert fald har erfaring med, er super god til netop skateboards. Og det kan købes i enhver skateshop,
og man kan selvfølgelig også købe det på diverse webbutikker, som sælger skateboards og løbehjul og alt sådan noget der. Og det er altså kuglelejeulte, det kalder man det. Og det vil simpelthen ganske enkelt bare tænke os at hælde ned i kuglelejet på sådan en fidget spinner her, og så kan du høre forskellen, og forhåbentlig også se forskellen på det. Sådan en fidget spinner her, den kan man godt skille ad, men man skal altså gøre lidt forsigtigt, fordi ellers så knækker man den lille bitte tab, som sidder herinde. Man behøver ikke nødvendigvis at skille sin fidget spinner ad. Man kan faktisk godt, hvis man ligesom er... Jeg kan lige prøve at samle den her igen. Hvis den er samlet, så er der ligesom et gab her imellem. Og der kan man altså godt hælde olien ned imellem. Men altså, for at undgå ikke at få olie ud over det hele, så kan man altså også godt skille fidget spinneren ad. Og sådan her ser kuglelejet ud. Så der. Og det vi simpelthen ganske enkelt gør, det er, at vi giver lige fidget spinneren et par dråber det her. Sådan der. Og så er det bare at samle den igen. Sådan der. Og det der skal til nu, det er, at den lige får lov til at dreje lidt stille og roligt rundt. Fordi hvis jeg bare giver den et ordentligt smæk nu, jamen så slynger jeg alt olie ud over det hele her. Så olien skal lige have lov til at blive kørt godt ind i kuglelejet her. Sådan der. Og vi kan lige tage noget papir. Og lige tørre det overskydende olie af. Se, papiret kan lige komme ind under her. Så. Så på den anden side. Hvis der er noget, der er løbet igennem. Sådan der. Og prøv at høre nu. Det her, det er jo ikke helt optimalt, men det er i hvert fald bedre, end da vi startede med at give den dens første snoretur, da vi havde pakket den ud. Man kan godt høre på den, at den stadig larmer lidt, men ikke så meget. Og den kører også bedre, men stadig ikke. Den kunne gøre bedre, lad os sige det på den måde. Men det er altså så langt, vi kan komme med fidget spinneren, sådan som den er. Så skal vi over i noget helt andet for at tune den endnu mere. Men det må vi gemme til et andet afsnit. Men nu vil jeg prøve at sammenligne til jer. Du havde en fidget spinner, som vi ikke har gjort noget ved. Den er bare direkte ud af kassen. Nu kan jeg prøve at lægge den ved siden af hinanden og give den en snortur. Så har vi den røde først. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan. Okay, det var måske ikke så smart, eller hvad? Nu skal jeg prøve at give den tur også. Og der er vist ikke nogen tvivl om, at den her røde fidget spinner, den altså, den holder max. Nu har vi givet den gule her nogle svingture efterhånden, samtidig med at den røde stadigvæk har ligget og trillet på det første skub, som jeg gav den. Og den kører stadig. Det er også konklusionen på vores lille video her, og derved også vores tip til dig. Lad være med at bruge sådan noget som spyt og ved det 40 og vand og alkohol, og folk ellers kommer med mærkelige forslag. Symaskineolie, kuglelejeolie eller sådan noget af den stil, det er den rigtige vej frem. Og sådan noget som symaskineolie, det er jo noget, man kan købe i Føtex og Bilka, og jeg vil sige, alle store supermarkeder og sådan noget har det. Og hvis de ikke har det der, jamen, så kan man finde det i Silvan og Bauhaus og alverdens former for byggemarkeder. Og det koster omkring 20 kroner sådan for sådan en flaske, og man skal jo kun lige bruge et par dråber til sådan en her, så bare en enkelt flaske, jamen så har man jo altså olie nok til en hel levetid for adskillige fidget spinnere. Tak fordi du kiggede med. Kunne du lide den her video, men gik du glip af den tidligere, så kan du faktisk se den lige der. Og vil du gøre mig en rigtig stor tjeneste, så subscribe til min kanal og læg eventuelt også en kommentar. Fordi det giver mig motivation og inspiration til at lave flere fede nye videoer til dig. Tak for, at du kiggede med.